Emilie, hvilket verdensbillede vil du gerne fortælle os lidt om? Om det geocentriske verdensbillede af Aristoteles. Hvor er jorden placeret? Den er placeret i centrum, hvor de andre planeter og solen kredser omkring den. Hvad er Aristoteles argumenter for, at jorden er placeret i centrum? Det er fordi, at jorden bestod af 4 elementer: jord, vand, luft og ild. Og de 4 elementer, de søgte mod deres naturlige steder. For eksempel vand og jord, hvis det ville søge mod der, hvor det hører til. Altså det vil ikke rejse sig, det er på grund af tyngdekraften og sådan noget. Og så uden for jorden var der sådan nogle himmellegemer, hvor de havde hver deres sfære, der lignede nærmest en kugleskal, hvor jorden var i centrum af det. Okay. Ptolemæus har et geocentrisk verdensbillede, og han har udført nogle observationer, hvor han kan se, at himmellegemerne bevæger sig fra øst mod vest, men nogle gange bevæger de sig lidt baglæns, og de foretager en såkaldt retrograd bevægelse. Så man kan se på billedet, så vil planeterne lave en såkaldt sløjfebevægelse, have sløjfebaner i forhold til fiksstjernen på grund af den her retrograd bevægelse. Det forklarer han ud fra epicykelmodellen, hvor hver planet laver en epicykel, altså har en bane, som den drejer rundt i, rundt om et punkt på en anden, der ligesom har en anden bane rundt om jorden, og punktets bane kaldes en different. Nicolaus Copernicus, han gik ind for det heliocentriske verdensbillede, hvorved han mente, at solen var centrum, og at planeterne de kredsede rundt om solen i deres egen bane. Han udtalte i sit hovedværk om himlens drejninger, at jordcentret er ikke universets centrum, men kun centrum for tyngden og månesfæren. Alle sfærer drejer sig omkring solen som deres midtpunkt, og derfor er solen universets centrum. I hans tid var der dog mange, der ikke troede på hans teori omkring solen, men senere kom Galileo til, og blandt andet viste en af hans observationer, at Jupiter havde flere måner, hvilket han mente var en bekræftelse på Copernicus' teori om, at solen er i centrum. Fatma, hvilket verdensbillede vil du fortælle lidt om? Jeg har om det tykoniske verdensbillede af Tycho Brahe. Hvordan er jorden placeret? Jorden står stille, og solen drejer rundt om den, og de andre planeter drejer rundt om solen. Hvorfor mener Tycho Brahe, at jorden står stille? Hvis placeringen af jorden skal bevæge sig, så skal stjernerne også, men det gør de ikke, så jorden står stille. Men Tycho Brahe kunne ikke se, at jorden bevægede sig i forhold til fiksstjernerne på grund af de enorme afstande i rummet. Og derfor er Copernicus' heliocentriske verdensbillede tættest på det, vi har i dag, da det er det, der beskriver vores solsystem.